Så er det godmorgen til dag 4. Jeg har lige forladt Antequera, som ligger heroppe bagved. Det var hyggeligt. God mad og okay hotel og så videre. Det er altid sådan lidt, når man skal ud af byerne, at det er tit ret grimt. Altså sådan bagsiden af fabrikker og sådan noget. Det har det også været her til morgen. Og indtil videre, der går jeg faktisk på asfalt. Man kan se vejen der. Jeg håber, det ændrer sig. 22 km i dag. Så let's go. Det er sådan, jeg ser deres ud, når man skal lave højhastighedstogbaner i Spanien. Der bliver bare bygget. Den skal jeg så måske med, når jeg skal tilbage igen. Og I kan se, at landskabet er helt anderledes, end det har været de seneste par dage. 2 ting. Det lykkedes at få morgenmad her til morgen. Klassisk toast med skinke og tomat og en kop kaffe med mælk. 5 euro. Fast pris. Så jeg flottede mig at købe en lille cookie med. Det var den ene ting. Og det er rart. Den anden ting, det er det her. En markant skift i landskabet. Som på en eller anden måde også betyder, at det der er sådan eventyret. Det smukke, det vilde, det hidsige landskab, jeg har gået i, det er slut på den måde. Der er ikke de der udsigter på samme måde. Nu går jeg her på den her ret kedelige vej. Farmland. Er beskidt og ja, også lidt grimt måske. Det betyder også på en eller anden måde, så ryger tankerne over på noget andet. Hey. Det er så dagens højdepunkt indtil videre. En motorvejsbro. Det har virkelig været en kedelig rute indtil nu. Men jeg kan se den næste by, den ligger lidt oppe på en bakketop, og så må det ikke, der sker noget snart. Det er simpelthen, altså jeg er gået nu i hvert fald en halv time kun i olivenplantage. Og det er altså oliven. Hele bjerget derovre, det er lavet til oliven. Alt det, jeg kan se der, det er oliven. Også derovre bagved. Der. Hele vejen rundt der. Der er intet andet her. Der er ingen planter, eller hvad hedder det? Der er ingen dyr eller noget. Jo, der er fugle, men der er ikke sådan et eller andet, hvor man så har andre planter til at stå og bestøve på noget. Det er kun oliven. Og så det er bagved. For sat. De sædvanlige hunde. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige her. Jo, det er oliven og oliven og oliven og oliven. Et par hus og et par hunde, olivenmarker. Jeg tror, jeg har gået i olivenmarker nu i over 2 timer. Uden at der egentlig er andet. En bitte by, men ellers. Det er dagens frokost. Det var ikke planlagt, men sådan blev det. Det er så bagt en lille cookie. Og så nogle nødder. Så ved man, hvad vej man skal. Endnu en stigning og endnu et skifte op over et lille pas her og ned i den næste dal. Helt alene og meget stille, næsten sådan en meditativ tur heroppe af. Det var fedt. Og så har vi Spaniens fødevarekammer. Dejligt. De der lyde, eller ja, maskiner man kan høre. Jeg tror det er, de er i gang med at beskære oliventræerne.
Og som jeg vist har fortalt, så er der mange oliventræer her. Jeg kan lige prøve at give endnu et billede af det her. Det er faktisk den næste dal. Og alle de marker derude, det er oliven. Det eneste, der har været her faktisk ellers, ud over oliven på det seneste, det er 2 solcellemarker. Det er crazy. Det har faktisk været småt med det på turen, men nu er der begyndt at gå sådan nogle vandposter op her. Det er fandme dejligt. Jeg lærte en ting sidst, jeg gik. Og det er næsten uanset, hvornår jeg går om morgenen, uanset hvor langt det er, så kommer jeg frem på samme tidspunkt. Det er jeg også gjort her nu. Jeg er gået 25 km. Jeg gik senere afsted og holdt flere pauser og så videre. Nu er jeg inde i næste by, og klokken er 2 minutter over 2. The usual time.